Lad os se, hvem der trækker det længst på her. Daniel Erik får en rigtig god start ud på yderen der herude. Og der er vognmanden skift der med langt igen. Daniel Erik får i hvert fald en god start der foran Knudsen. Og så er det Laus, der tager tredjepladsen, og Kjeldsen på fjerdepladsen. Og der er en lille udskridning, han ikke kan se på Knudsen. Der har vi altså Daniel Erik i front. Daniel Erik er også en erfaren her, han har kørt hernede i mange år. Lidt uddannelse og lidt børn har gjort, at han har begrænset sig, men det har været i mås for Daniel Erik at komme op og køre tallerknykker heroppe. William med bare med musik, han har ny i konstruktionen, men det er forældre ikke af den. Men nu kører det motorsport også. Det er altså en del af de her motorsportsfamilier, som er hernede i Ørnedalsbanen. Vi har mor står herovre løbsteder, så der kan det godt være, at hun står og kigger lidt ud af øjenkrogen og hæpper lidt på Daniel Erik. Og indtil videre, der ser det ganske fornuftigt ud for Daniel Erik. Han har i hvert fald et flot hul ned til Victor Kjeldsen, som er kørt glas med. Der laver han en lille udbremsning på sig selv ned i det, vi kalder styrets øjerolle. Han ryger ud i det bløde, det ser ud til, at Knudsen kan lukke her på den. Lad os se, at nu ryger det så Knudsen ud i det bløde. Der er ikke meget ved derude. Kjeldsen går i alternativet. Og vi går Kjeldsen det men da hans far, som er motorcykler til daglig, han fandt ud af, at vi er lidt underpowered her, Kjeldsen. Vi melder os til Super 1600 i stedet for. Så jeg ved, at fokusen der, den yder ikke i nærheden af, hvad nogle af de andre konkurrenter gør. Så for Victor, der handler det om at få kørt nogle kilometer i benene og få noget erfaring. Victor er en ganske ung, talentfuld dreng. Har kørt en masse folkeræs og gjort god profil ud på de danske opnåelser eller i TM. De får lavet nogle bedre tider. Det er ønskescenarie for Daniel Erik, det er, at man har fri forråd, der er ikke nogen, man skal lægge slås med. Og så kan man koncentrere sig om at få kørt de rigtige linjer på bremse på de rigtige tidspunkter. Han vælger Daniel Erik klogt nok at tage alternativ på sidste omgang. Og der har han Knudsen med ind. Og så ser der var en tæt fight der imellem de 2-0 til 1600 biler, men det er bare altså Knudsen, der kom ind på en godt andenplads. Så skal vi videre til heat 6. Og der er det længst op på afsvaret, der er med 251. Det er Andreas Pedersen. Der er vi med